tage de to. De er ikke sammen. Nej, det er fordi, at der er for langt imellem. Ja, nu har vi bare filmet. Du skal lige dreje lidt, er der ikke noget, der har fremme? Ja, jeg skal lige have den ned. Kan du ikke interviewe dem lidt? Jo, Anne, hvilken sang vil du synge, hvis du skulle synge duet med Hanne på en sydhavsstrand? Okay. Godt valg. Det synes jeg var godt valgt. Jeg så godt princip ikke. Ja, det passer ikke. Nå, men indtil så kan du læse en historie. Ja. Så du er alligevel rød på YouTube. Så lige meget, hvad jeg synger. Ja. Ja, kan du bare synge okay og sammen med? Okay. Skal vi lige gøre sådan her? Okay, Hanne. Hvilken vil du synge? Nu kommer det i hvert fald aldrig på YouTube. Jo, det gør det i hvert fald.